Her i Sparekassen Thy i Herning har vi stor tilgang af nye kunder, både privat og erhverv. Det går stærkt, og derfor har vi løbende brug for nye medarbejdere. Sparekassen Thy er en fantastisk arbejdsplads, og vi har stor trivsel og arbejdsglæde. Vi bestræber os hver dag på at skabe gode kundeoplevelser. Kom med indenfor. Her i Sparekassen Thy er vi tæt på kunderne. Vi fokuserer på, at vi er til at få fat i, der er direkte kontakt. Vi kommer med nogle hurtige svar, og selvfølgelig har vi også skarpe priser. Det er noget, som vores medarbejdere er glade for, og det er kunderne også. Hvis du er den rigtige, så har vi altid et spændende job til dig. Hvis du vil vide mere, så ring eller send din ansøgning allerede nu. Vi glæder os til at høre fra dig.